Littles Pet Shop i den nye sort og hvid stil. Sort og hvid med farver, der siger pop. Fede og friske punkrockpudler. Bjørne, der er gået i hi, putter indeni. Røret fra en læbestift. Der er mange, de popper op på skift. Ny sort og hvid kollektion fra Littles Pet Shop.